Rabatta er en gratis browser extension, som scanner internettet for rabatkoder, når du handler på danske webshops. Rabatta kan også automatisk tilføje de fundne rabatkoder, for at sikre, at du bruger den rabatkode, som giver den billigste pris. Det er super simpelt at tilføje Rabatta til din browser. Det kræver kun 2 klik på musen. Tryk her og her. Så tjekker Rabatta automatisk for rabatkoder, når du handler online. Rabatta. Spar penge, når du shopper online.